Hermed lidt video fra den tungeste træning før VM i 2014. Det er om 4 uger i Danmark, USA. 285 kilo i squat her. Udmærket løft, en lille smule rodet, men meget fint. Det var egentlig den planlagte tungeste vægt, men det føltes så godt, at vi blev enige om, at 295 ville være fint værd, hvilket jo egentlig er PR med 2,5 kilo, som jo ikke er normalt noget, man gør til træning. Igen et helt udmærket løft. Jeg synes det var okay. Det var selvfølgelig en lille smule rodet, men i forhold til at det var 295, så er jeg egentlig meget glad og tilfreds. 165 i bænken, som altid fristes man næsten til at sige. En ny speciallavet trøje her, som jeg egentlig ikke er så tilfreds med. Den er lavet i hvert fald 2 størrelser for stor. Den er meget løs, så jeg har fået den syet både i siden og ærmerne. Så det bliver nogle lidt rodet løft, men jeg kommer jo i det mindste både til brystet og op igen. Nu skal jeg have den syet en lille smule mere, og jeg får sandsynligvis også en ny trøje inden VM. Men jeg har problemer med underarmene, det har i hvert fald ramt bænken en del, men de virker bedre nu, så det håber jeg selvfølgelig på vil slippe. 270 her i dødløft fra skråt bagfra, 280, hvilket var 10 kilo tungere end jeg var før EM, og faktisk også noget lettere, selvom det er en højere vægt.